Vi er i gang med et større renoveringsprojekt i afdeling 6, 7 og 8, som ligger på Dybbelgade og Søndergade. Meget, meget centralt i forhold til Vojens, hvor vi har det her større indkøbscenter lige herovre bagved. Vi ser nogle muligheder for at kan åbne op i det her område, og vi er jo rigtig glade for at komme med i et partnerskab med Realdania og BL og Landsbyggefonden omkring sociale renoveringer og kampen om ensomheden. Vi har en afdeling, hvor der er rigtig mange enlige, der bor, så sociale renoveringer vil helt sikkert kunne bidrage til, til det sociale her i afdelingen efter renoveringen. Mit hjem, det er jo ikke kun inden for mine fire vægge. Den skulle jeg gerne foregå udenfor, skabe et liv udenfor. Det her projekt med de sociale renoveringer, hvor det også kommer ind og arbejder med de her ting, som vi faktisk går og efterspørger. Jamen det er jo fantastisk, at vi får lov til at få arbejdet med de områder.